Denne episode er sponsoreret af Ultra Hosting. Ja, det er fair nok. Jeg sørger lige for nogle senge hurtigt. Jeg regner ikke med, at der kommer så et creepy dyr som mig ihjel. Det kommer efter, det bliver mørkt, Michelle. Ja, det er ikke mørkt. Husk at lukke døren, når du kommer ind. Jeg skal lige bruge noget træ, så jeg kan lave nogle... Et stort hus. Det er aflangt. Hvad fanden var det der med stedet? Det var Michelle. Resten. Det kunne jeg høre, fordi det var en mand. Ja? Ej, det er fordi, det lyder jo altid som mandestemmer i det spil her jo, når man mister liv. Uanset hvad for det skin man har. Ja, jeg mistede liv. Hvorfor gjorde jeg det? Fordi du faldt ned højt op fra. Nå. Hvordan laver jeg sådan en pickaxe? Du kan selv være! Lad nu være med at skændes. Nå ja. Hvad hedder det? Du vil gerne lave en stenpickaxe, ikke? Jo. Jo. Så laver du bare et teak med, du ved, som håndtag. Tænk sådan her. De der pinde der, sticks, Ja. de skal være håndtaget. Og så skal du bare sætte nogle sten ovenpå. Så det ligner et te. Jeg har 3 senge. Skal jeg bare smide dem ind i kisten? Har du 3 senge? Ja, jeg har lige lavet dem. Fantastisk. Kan du så ikke bare lige give mig en og give Michelle en, så sætter vi så bare vores egen seng. Michelle, Ja. vent om. Nej. Få den her alligevel. Hun prøver sig lige frem. Yay. Hvor mange skal jeg lave? Og vi skal have noget mere lys derinde. Jeg bryder mig ikke om, det er så mørkt derinde. Det er jeg sgu heller ikke lige helt tilfreds med. Hvem har faklerne? Har du faklerne, Michelle? Nej, jeg gav dem til Mark. Hvad fanden? Og der er ikke flere fakler her i. Pis os. Vi brugte ikke dem alle sammen. Martin, Hvad? du har smidt dem væk. Nej, for jeg gav dem alle. Jeg gav alle ting til Palle. Så er jeg nok smidt den væk. What the hell? Lad os bare prøve at sove. Michelle, så sælger du bare seng. Så smider jeg en seng der og... Lad være! Nej, Michelle, lad være! Hvad laver du? Du skal da ikke slå på os. Fuck dig! Ja, mig. Stop så! Michelle, du sætter sengen ved at gå bagud og højreklik, og så højreklik bare på sengen, og så sover du. Og så sover du, sagde jeg. Gå nu op, din dumme seng. Tak. Hvor lang tid skal jeg så sove? Når alle sammen ligger og sover på samme server, så sker det automatisk. Skal vi ikke bare samle sengen op med det samme? Ej, Ja. lad dem bare blive hernede indtil videre, fordi huset er ikke færdigt. Okay. Jeg har lavet et aflangt hus. Men jeg går ud og leder efter kul. Jeg ser, om jeg kan finde en grotte, Yes, hvor der er lige. Jeg faldt ned. Men så skal du bare op igen. Det kan jeg ikke. Jo, du kan. Hvis I gerne vil have et stensværd til at beskytte jer med, så er der et i kisten. Ja, jeg tror, det går. Sådan. Nå, jeg ser, om jeg kan finde en grotte lidt længere ude af et eller andet sted. Michelle. Pas på. Du har fået en lover. Det er den grønne ting der. Michelle, løb! Løb! Jeg løber. Ja, nu er den efter mig. Okay, kan jeg så godt stå stille? Ja, du kan godt stå stille nu. Jeg hjælper dig, Palle. Ja. Skyd dig lidt. Jeg er på vej. Og gå hen og bagpulten. Kom så. Kom nu for helvede. Gå nu bare fremad. Ja, så har jeg den. Ej, goddammit. Dø nu, din dumme creeper. Ja, igen. Jeg tror, det vil være sidste gang efterhånden. Ja, kom så. Lorte. Ja. Nej! Pas på. Nøj, pis. Ja, det var dig, der mistede livet ved det. Heldigt. Men ved du hvad? Så kan du bare få den her, Martin. Nej, Palle! Kan du bare få den her? Goddammit, ramme siden af. Hey, for. Er den pink? Yep. Er der et for? Er den pink? Så sejt. Du er pink. Jeg fik sgu også penge guld ud af det. Ja. Altså, det er meget sjældent, man ser andre farver for en... for eksempel, altså, pink og brun, de er de mest sjældne, der er. Og så er der bare sort og hvid, og sort, den er mere sjælden end hvid. Tak for det. Jeg ved sgu ikke, hvor langt væk jeg tager at gå fra huset af. Jeg glemmer bare vejen. Jamen, sæt noget cobblestone, eller noget dirt, eller et eller andet, så du kan se, at der har jeg været. Og lige ind og henter det så.
en hel masse jord heroppe, Martin. Nej, jeg tager bare... Nå ja, jord. Jeg tager bare det jord, der er her i stedet for. Fantastisk. Og så har vi noget... Nu har vi noget pink og noget sort uld i vores kiste. Jeg brugte faktisk noget brun til at lave en af sengene med. Jamen, fair nok. Det er totalt Og vi har et bogen og 3 pi. Cool. Vi har noget bog. Ja. Jeg laver Men lige en der er ovn. Ja, god idé. Vi mangler bare noget kul. Ja, det skal vi også have fat i. Ja, det er det, jeg går ud og leder efter nu. Der var en ovn. Går du lige frem ud og leder efter kul? Ja, det er jeg jo nødt til. Ja, okay. Der er større chance for at finde det længere ude, end at grave lidt. Ja, okay. Hvordan går det med byggeriet, Michelle? Jeg kan ikke huske omgang. Jeg kan ikke huske, hvor højt den er. Kan du huske, hvor høj den er? Hvor meget træ har du? Michelle, hvor skal døren være? Jeg ved ikke, vi smadrer den bare. Okay. Vi slår det ihjel. Jeg siger, der er 1, der er 2, der er 3, der er... Jeg tror, der mangler en gang mere, hvis den skulle være 4 høj. 1, 2, 3. Ja, den skulle være 4. 4 høj, helst. Så skal jeg bare lige lave en omgang med. Ja. Det er egentlig også for, at... Det er mere det der med, at det er faktisk kun det første hus, der behøves bare lige sådan at være 3 høj. Jamen, så kan, lige sige. så kan vi altid bygge videre på den her, fordi det ligger sgu da et meget smukt område. Ja, ikke også? Ja, det gør det sgu da. For helvede, hvor fanden er det jord nu henne, jeg lige har placeret? Det er der. Jeg har nemlig fundet et sted, hvor jeg kan se en masse sten henne. Nå, nicely. Og hen blandt stenene, der er jo tit og ofte kul. Eller nogle gange kul. Ja. Det ser sgu godt ud, Michelle. Synes du? Ja, det er godt nok en firkantet klods, men det siger vi ikke til nogen. Den er ikke helt kantet over det hele. Det er også altid sådan, jeg har bygget hus, Palle. Ej, det er den faktisk ikke. Den er ikke helt firkantet. Nej. Dør jeg, hvis jeg hopper ned heroppe fra? Du mister nok lidt liv. Okay. Ja, en lille smule. Nu har jeg kun... Jeg har mistet 5 hjerter. Helvede, hvor fanden. Har du mistet 5 hjerter? Ja. Jamen, så er Ja, du... jeg har mistet 2,5. Har du... Nå, okay. Så du har fuld liv igen. Ja, Hvem? minus 2,5. Ja, det var dig, Martin. Ja, jamen det er jo fordi, jeg har jo været død. Sådan. Hvor Yes. synes I, den skal være? Jeg synes, den skal være her. Jamen, så sæt den der. Jeg har Michelle, du skal lige tænke på, at det er faktisk dig, der laver det meste. Palle og jeg, vi er bare til at hjælpe dig. Det er ligesom en millionær. Eller hvad det må den hedder. Hvor er du henne, Michelle? Ja. Der er du. Sådan der. Yes, super. Så skal der bare tage på. Nej. Hvordan skal taget se ud? Jamen, jeg plejer at lave Trapper. tag ud af trapper. Men til at starte med, så sætter du den bare op på den 4. blok her. Den øverste blok. Så det vil sige, du mener... Altså, bare sådan. Sådan der. Ja, lige præcis. For helvede. Crazy dit Minecraft? Jeg var lige nødt til at... Er det givet, du har lavet en dør? Du sætter 3 wooden planks. Nej, en ulv. Du sætter 3 wooden planks. Palle, det er mit ben. Den tager du bare den ud, Palle, hvis det er sådan. Der er 2 ulve. Nej, det er Jamen, sgu vi har lige kun meget. et ben. Jeg har ikke tænkt mig at gå efter dem. Hey, jeg fandt lidt kul. Fandt du kul? Ja, Fantastisk. Og jeg har fundet grise. Så har vi og jeg kotelet. hader at skal grave i vand. Så har jeg har vi, noget. så har vi koteletter. Kotelet. Jeg bryder mig ikke om det sted her. Det er alt for langt væk fra. Okay. Er det dig, der har sat på jorden på den måde her? Ja, det får at være sikker på, at jeg ved, det er mig, der har sat det. Okay, jeg skulle lige til at tænke, Herobrine? Eller noget af den dur der. Ja, hvad for noget? Herobrine. Kan du huske den der uhyggelige billede, der var på det texture pack der? Med en mand med... Hvad for en texture pack? Oh Escape yeah. Craft 3. Ja, det er Herobrine. Han skulle gerne være her et eller andet sted. Men der er kun én, og worlden er 7 gange jordens overflade. Vi ser, at han findes faktisk herpå. Jeg findes faktisk her på. Ej, hvor uhyggeligt. Er det Notches afdøde bror, eller hvad? Eller det skulle det forestille. Nå. Det viser, Ja. det viser sig bare, at det er noget, Notch har puttet ind. Bare for at pisse folk af. Nej, der er Clay. Nå, jeg kommer tilbage nu med 2 stykker kul. Har du kun 2 stykker? Ja, du er det eneste, der var der. Men det er da nok til, at vi kan få lavet nogle fakler.
Ej, vi skal have noget mere. Vi skal også have noget kotelet. Nå, men så laver vi noget charcoal. Cold. Ja, god idé. Nu har vi i hvert fald noget kul, så vi kan sætte flere stacks 3 over ad gangen. Ja. Og der er noget jord, jeg har placeret. Men synes du ikke, det er en genial måde, jeg placerede det jord, der Jo da. er på? Jo da. Så jeg var sikker på, at det var mig. Lige præcis. Det så i hvert fald lidt. Hero Brian? Blev du bange for det, eller hvad? Nej, jeg blev ikke bange. Men Der Hero... er jeg, Palle. Og jeg har 2 stykker jord, så det vil være hurtigere at lave kul. Charcoal. Her. Bare giv mig det. Det må du sørge for, det der med kullet. Hvad siger du, Michelle? Nu er jeg færdig med taget. Hvor fanden er taget? Ja. Er det en creeper, der har været på spil her? Ja, det var dengang, jeg døde der, hvor jeg prøvede på at redde os op fra. Så laggede det, og så sprang creeperen lidt for tidligt. Okay. Det der, du kører derovre. Michelle, har du lavet Og en gris. Alle, vi skal have nogle fakta så hurtigt som muligt. Okay, Så men kan du ikke skynde dig at lave noget charcoal? Så skal vi også have nogle vinduer. Du har kullet. Ja, for helvede. Tænk, det ville være hurtigt at lave det med kul. Ja, jeg skaffer noget charcoal. Bare skynd dig. Jeg skynder mig i, hvad jeg kan. Ja, det kan jeg se. Du går så. Men Palle, vi har noget... nej, det er wood, vi skal bruge til det. Der kan man ikke bare bruge wooden plankes. Martin og Palle. Ja. Ja. Skal døren sættes i indenfra? Hvad siger du? Nej, udefra. Du skal sætte den udefra. Så Det ser bedst ud. Det er præcis. Nå, jeg tror, jeg vil skaffe noget skin. Noget koskin. Så vi kan lave noget rustning. Hvis du møder en gris, så må du også godt lige tage nogle koteletter. Jamen, jeg har også noget gris ihjel. Jeg har sat døren i. Og så der i. Fantastisk. Og så åbner du bare døren, Michelle, fordi at vi skal have sat nogle... Men I skal passe på, der er godt spawn monstre derinde lige pludselig. Så hold lidt øje med... Åbn døren, Michelle. Den er åben. Nå, det kunne man bare ikke se heroverfra. Der er nogle grise heroppe. Og så, Palle, skal vi tage nogle flere får med det Hvad siger du? samme? Nej, det venter vi med til vi har. Jeg sagde, vi venter med at ordne får, til vi har noget iron. Så får vi jo mere uld ud af det i gang. Jamen, der er heller ingen grund til at tage mere for. Altså, hvorfor skulle vi det? Lige nu er hvis der er så en... Hvad siger Hvad du? skal jeg nu? Hvad du skal nu? Ja. Du skal lave vinduer. Ja, så skal man sand. Ja, lige Ja, præcis. Palle, har du lavet noget charcoal? Charcoalen, det er i ovnen. Skal jeg tage sand med Okay. en skål? Ja. Jeg laver lige, så vi har 3 ovne, i stedet for kun 1. Så kan vi sætte mere over ad gangen. Det er ikke en genial idé. Michelle, vi skal ind igen. Ind i hulen. Jeg laver lige, så vi har nogle flere ovne. Yes. Luk døren efter dig. Jeg skulle lige tage det. Hvad laver du? Sådan. Så går vi i seng. Godnat. Nå, så laver jeg ikke en skål. Det er så sjovt ud, at I ligger med våben i hånden. Michelle. Palle. Michelle, hvad laver du? Nej, du skal ikke sætte det i det der da. Nej, vent, jeg vil bare lave en skål. Men nu må I lige se på den. Det er ikke den der, du bruger det af. Det er herovre. Ej, det er da den ovn, Michelle. Hvad ved jeg? Hvad så, Palle? Skal jeg lave nogle fakler til Michelles hus? Ja, det må du egentlig godt. Jeg tager bare lige de 8, der er færdige. Vi kan altid lave noget mere. Det er jo det. Au, for satan. Hvad nu? Når du har glemt det derude? Ja, pretty much. Det skal vi også have bygget om på. Har jeg noget jord på mig? Fordi så vil jeg lige rette det hul, der kom lige pludselig. Lige pludselig, det lød som helt tilfældigt. Hvad siger du? Lige pludselig, det lød som helt tilfældigt. Ja, Michelle, du skal lige tage mikrofonen til dig på munden. Sådan. Ja, det var Ja. godt. Og det. Du er dygtig. Stor pige. Okay, Pelle, du skræmmer mig. Jeg skal bruge skål til at nakke sand, ikke? Nak sand. Du lyder så voldsom. Jeg er vold. Jeg smider noget kød derop. Jeg har lavet en masse fakler, og det går jeg op og sætter i huset nu, så der ikke kommer flere monster derop. Du får også lige til opgave at stege nogle koteletter. Dem har jeg lige smidt op i... For helvede, Palle. Jeg har ligesom ikke mere kul på mig. Nå, det har jeg jo. Der er charcoal. Jeg går hen og finder noget mere træ. Ja. Og jeg har stadigvæk en fucking træøkse på mig. Hvad fanden sker der for det?
Nå, viceversa. Vi kan lige så godt bruge dem.